Hejsa, vi er Peter og Lasse, og vi vil gerne fortælle jer om vores forsøg med fedte chips. Og formålet med dette forsøg, det er, at vi skal finde ud af, hvor meget fedt der er i de chips, som vi har fået uddelt. Og skal vi sammenligne det med varedeklarationen. Ja, og fremgangsmåden i det her forsøg, det er, at man skal starte med at finde en morter. Og så skal man afveje 3 gram chips. Og så det er meget vigtigt, at man har 3 gram chips, fordi at det er en meget fin måling det her. Og derefter så knuser du chipsene, og det er vigtigt, at ingen chipsene de falder ud over eller bliver spildt, fordi så har du ikke de 3 gram, som du skal bruge. Og det er meget vigtigt for at få et meget præcist resultat. Og derefter så finder man en kronisk kolbe, og så noterer man, hvor meget den vejer, så man kan være sikker på, at man har vægten, som er inde i kolben, og ikke har noget af den vægt, som er i kolben, hedder det. Og så finder man en glasdragt og noget glasuld, og det stiller du så oven i hullet på den kroniske kolbe, og så går man over og afmåler 15 ml petroleumsæter i et måleglas, og det tager man så ned til sin ting igen, og så hælder man petroleumsæterne op i morteren, hvor chipsene ligger i, og så tager man den blanding, som ligger nede i morteren, og filtrerer ned i tragten med glasuld og glasdragten og ned i den kroniske kolbe, og så filtrerer man det lige så stille på den måde, og det gør man så lige 2 gange til. Så bare med 10 ml petroleumsæter og 5 ml petroleumsæter de andre gange. Og så nu når vi har filtreret det, så finder vi et vandbad, hvor vi hælder noget kogende vand ned i, og så tager vi vores filtrering og kommer ned i den, så at det bliver fordampet. Men fordi at petroleumsæteren den har et lavere kogepunkt, så vil det fordampe hurtigere end vores masse, som vi har. Og derefter så vil der til sidst så kun være chips, eller så vil det kun være fedt på chips i vores kroniske kolbe. Og som man kan se her, så får vi et slutprodukt, som er noget rent fedt. Det skal vi så derefter afmåle og finde ud af, om det passer med varedeklarationen. Her har vi så afmålt vores rene masse af fedt, og vi har fundet et resultat, som vi bagefter skal regne videre på. Og som man kan se her, så har vi vores slutresultater, hvor vi har fået 1,57 gram fedt ud af de 3,14 gram chips vi havde. Vi har fået det til at være lige omkring 60% af chipsene, der er fedt. Det vil sige, at i 100 gram chips er der 60 gram fedt. Men på varedeklarationen står der, at der er 30 gram fedt per 100 gram. Det kan dog også skyldes en lille fejlkilde, som kunne være, at al petroleumsæteren ikke var blevet fordampet. Så har vi så også regnet ud af, hvor mange kilojoule der var i det fedt, vi fik ud af de 3,14 gram chips. Og det har vi så fået til 58 kilojoule. Og så, hvis I også skal lave dette forsøg for jer selv, så skal I huske at have sikkerhed i fokus. Fordi det er meget vigtigt, at man har blandt andet sikkerhedsbriller på og en kittel, da der arbejdes med nogle kemiske stoffer i et laboratorium. Det er også vigtigt, at gangene er frie, så man kan komme igennem, hvis der nu er sket noget, hvis man nu har tabt noget petroleumsæter eller lignende, eller fået noget i øjet, skal der selvfølgelig også vaskes efter det. Hvis du får det ud over dig, så skal du gå under bruseren og tage tøjet af,